Jannik og hans gode skib Nordlyset forlod Danmark for snart 2 år siden for at tage på jordomsejling. De har på nuværende tidspunkt sejlet ca. 20.000 sømil og er nået om på den anden side af jorden, nemlig Australien. Det her er beretningen om, hvordan det er at sejle rundt langt væk hjemmefra, men i høj grad også om en anderledes hverdag, hvor alt foregår i fællesskab. Vi tager jer med på vores eventyr og deler både opture og nedture. Nu var vi omsider klar til at ramme fastlandet igen, efter en måned ved Fraser Island. Kursen var sat til Bundaberg, hvor båden skulle fyldes op med provianter, og derefter gik turen til Lady Musgrave, hvor vi brugte det meste af tiden på at udforske livet under vand. Her i Australien er vi begyndt at sejle sammen med vores søsterskib, Nordstjernen. Nordstjernen er købt i Australien og et fælles projekt mellem Jannik og hans gode ven Sune, som er skipper på Nordstjernen. Tiden i Bundaberg blev blandt andet også brugt på at hjælpe Nordstjernen, der skulle have den helt store tur med fjerning af roer og ny bundmaling. Ind imellem det hårde arbejde er der også altid tid til lidt sjov. Som her, hvor vi fandt en ny funktion til vores fender. Efter 10 dage på land med praktisk arbejde, var vi klar til at sætte turen mod Lady Musgrave. En destination, som vi havde glædet os meget til at besøge. Lady Musgrave er et ringatol med en lille ø beliggende i den indkredsede lagune. Et ringatol er det rev, der er tilbage efter en vulkan er sunken. Når vulkanen synker, skubbes det omgivende rev op til overfladen. Lady Musgrave har en indsejlingskanal, der er ca. 10 meter bred, hvilket gør det udfordrende at sejle ind. Der er stor tvivl om, hvorvidt kanalen er naturlig eller menneskeskabt. Myter siger, at fiskere fra Japan og Taiwan har gravet kanalen, så de kunne bruge lagunen til at ligge i læ for storm. På Lady Musgrave begyndte vi så småt at møde andre sejlere igen, efter Australiens nedlukning på grund af covid-19. I lagunen er der en del moringer, man kan ligge til ved. En moring er en bold med et reb i, som man kan få tøjer til. Bolden er forankret i havets bund, typisk med en betonklods. Ombord på Nordlyset har vi en fast tradition om, at vi nyder en tillægger sammen i fællesskab efter hver endt sejlads. En tillægger er bare en god øl. Aftensmaden er også en fælles beskæftigelse ombord på båden. Vi har madhold sammen 2 og 2, så det bliver en hyggelig opgave. Der kommer der et eller andet. Hvad kommer andet værd? Jeg kan kun huske det der. Jeg tror, det er er omkring 3 om natten, og jeg er lige blevet vækket af mit vækkeur, fordi jeg skal ud og tjekke til ankeret.
jeg skal tjekke de 2 aflaster vi på, at de sidder, om de skal, og at vi ligger, hvor vi lå, da jeg gik i seng. Vi vil gerne være sikre på, at jeg kan drive, fordi der er super meget rev herude, og rammer vi ind i det, så går båden i stykker. Blæser cirka 12 sekundmeter, hvilket er ret meget, når vi ligger på så åbent vand. Efter et par dage med stormvejr og solen der atter kom frem igen, besluttede vi at udforske den lille ø. Vi besøgte af flere omgange den lille ø, som huser 22 forskellige fuglearter. I gammel tid boede der på øen op mod 300 gedder, som var sat der for at brødføde sejlere, der strandede i lagunen i dårligt vejr. Lady Musgrave er et oplagt dykkersted med dens livlige koralrev hele vejen rundt om øen. Ombord på Nordlyset har vi vores egen dykkerkompresser, så aftenen inden vi skal på dyk fyldes flaskerne, så alt er parat. Jeg skal have en dykkerflaske ud. God fornøjelse med det. Jo, tak. Ej, Kan du få de er det altså til? også tunge, fordi jeg vil lige... Men sidder de ikke også i spænd med dykkerfødder? Jo, det er da egentlig ikke godt. Men det er ikke mig, der lige har sendt de der nye dykkerfødder ind. Kan du ikke? Den hvide der har et håndtag, er det ikke næsten den nemmeste at få fat i? Den her. Ja. Så fik jeg den fri. Nice. Så dykkerflaske, BCD. Ved du hvad? Jeg tror simpelthen, jeg har det hele. Så skal man i våddragten igen. Skal du så lave våddragtstansen? Ja, men det er simpelthen et projekt, der kom med den. Men man vil jo gerne dykke. Her er vi nede og dykke på Great Barrier Reef, som er verdens største koralrev. Revet strækker sig over 2.300 km langs Australiens østkyst. Revet har et rigt dyreliv og er hjem for mere end 1625 forskellige fisk. På øen var der et udkigstårn, som vi kravlede op til toppen af. Og fra toppen kunne vi se ud til kanten af revet og videre ud over Stillehavet. Da vi kom ned igen, var vi så heldige, at vi kunne gå ud til kanten af revet, da tidevandet var på sit laveste. Vi brugte en stor del af vores tid på Lady Musgrave på at udforske livet under vand. Vi så flotte farverige revfisk, koraler, havskildpadder og ikke mindst hajer, som den her, der følger efter pigerne på deres snorkeltur. Lady Musgrave er hjemsted for havskildpadder. Men desværre er skildpadderne en truet dyreart, og i gennemsnit overlever kun 1 ud af 1000 havskildpaddeunger indtil voksenalderen. Mættede med en masse fede dyk på Lady Musgrave, var vi nu klar til at sejle mod nye oplevelser. Når vi sejler steder som Lady Musgrave, har vi altid minimum 2 mand i stævnen. Det har vi, da der er mange boomies, der kan ødelægge skroget, hvis vi støder på dem. En boomie er en samling af koraller, der minder meget om en stor sten. Se med igen onsdag i næste uge, hvor kursen er sat mod de ubeboelige øer, High Peak Island og South Island. Her oplever vi en helt anden natur end tidligere, og tager på vandreture og hygger os med Nordstjernen. Stemningen bliver dejligt festlig, nu når vi er flere mennesker samlet.